københavnerbørn kommer herind, og så lærer de på en ny måde. Og I vil senere se, hvor fantastisk det i virkeligheden er, at der er nogle børn, som bare blomstrer, fordi de får lov til at lære på en anden måde. Hvor de, vi har set nogle unger bære deres familiers vandforbrug oven på hovedet, så giver rummet lige pludselig mere mening. Og det er i virkeligheden hele konceptet her, at give børn mulighed for at bruge deres kreative evner. De lærer noget, og de lærer rigtig meget om miljø, og forhåbentlig så bærer de nogle rigtig gode vaner med hjem til deres forældre også. Kære Anne, og også til Ungdoms Nordisk Råd, tak fordi jeg er blevet inviteret. Og jeg har glædet mig meget til en af mine sådan første mere officielle opgaver som minister for det nordiske samarbejde. Jamen, der er ingen tvivl om, at et læringsværksted som det her hjælper unge mennesker i hele deres uddannelse med i højere grad at få hånd på klimaudfordringer og miljøudfordringer og forstå, hvilken vigtig rolle man har som privat menneske i forhold til at sikre et bedre miljø. Og det er jo indlysende at se her, hvor meget læring der er potentiale for at opnå, når man også får mulighed for at arbejde helt konkret med løsningerne, og også rent fysisk at se, hvilken betydning det har, hvad der ligger bag stikkontakten, og hvad der er, når man kommer ned i toilettet, for også at sige det på den måde. Så det er et meget spændende sted, det her. Fortæl lige lidt om det vand, fordi det... Jamen, det er vandkraft, vi taler om, og det handler selvfølgelig også om, hvilken årstid det er. Ja. Hvornår begynder det at smelte, så forår er klart det bedste. Men der er også lidt om sommeren. Og hvis det så havde været helt galt, så havde vi jo altid kunne bede familien Norden om at spare. Sådan der. Så havde den givet lidt ekstra derhenne. Det var heldigt. Så der er også spareelementet i det. Men de var ikke så gode til at spare.